Hej YouTube, og nu spiller vi så et nyt spil. Det er kaldet Redcon, REDCON, alt sammen med stort bogstav, og det er udkommet på Steam i dag. Ja. Og I får se, hvad det handler om, når vi kommer i gang, ja. Okay. Ja. Vi skal skyde. Okay. Okay, det er godt. Okay, lad os komme i gang. Okay, vi skal skyde, okay. Piu, piu, piu. Bang, bang, bang. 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 Bum bum bum. Bum bum. Double shot. Okay, alle kanoner og skyde mod det her mål der. Okay, pipiu. Bum, bum. Ser ud til, at vi vinder det her, men de har heller ikke nogen våben, jo, så det er let nok. Det er bare om at vente, indtil at vi har vundet. Det tager bare lidt tid. Sådan der, bang. Der døde de alle sammen. Okay, ja, der er ikke flere tilbage her. Vi har vundet. Ja, vi vandt den og dræbte dem alle sammen. Åh oh, nej. Det er tysk skud. Okay, du skyder der. Ja, okay, godt. God ordre. Okay, skyd, skyd, skyd. Dammit, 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 dammit. Dammit. Der fløj tre motorkanoner. Og to mis. Men en ramte kanonen dernede. Det er ikke så godt. Men heldigvis så har vores lille kammerat, den har fået repareret kanonen. Vi skal bare passe på, for de bliver ved med at skyde med de der mortarer. Ej, vi blev ramt af to mortarer på den ene kanon derovre, den har et liv tilbage. Men vi rammer også deres mortarer ret hårdt. Sådan der, vi har dræbt en af dem. Ah, der er ramt to mere, den der kanon dernede til sidst, den er ved at gå lidt i stykker. Vi skal virkelig passe på. Koncentrere alle ildkraft mod den dernede. Oh, nej. Den ene kanon er gået i stykker. Okay, alle kanoner skyder mod den øverste. Skyd. Ja, vi fik den. Okay. Lad os komme i gang. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Okay, nu har vi en luftskibbase, eller hvad? Det her har jeg aldrig prøvet før. Okay, så venter vi bare. Det er armrede. Arsenale. Okay, medicin og en motor. Okay, vi vent. Oh my god, den der har jeg lige set før. Den ser farlig ud. Vi vil sådan set godt have det der luftskib nu. Nu. Tak. Det er ikke særlig god til.
Hey, det er jeg ikke særlig god til, hva'? Okay, hvad for den? Vi vil bare raid det der rum. Haha, I kan ikke ramme os. Du. Så flyver vi bare ind på de andre side. Og nu kommer det luftskib. Nå, der var det. Her kommer det. Du. Nu flyver vi. Nu flyver vi. Piu, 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 piu. Haha, nu bor vi os igennem. Så er nu den gået i stykker. Go. Nu lægger vi os der, Vals. Haha, han er død. Okay, han sagde barely a scratch. Den er ødelagt. Nej. Åh oh, nej, de har missiler. De skyder mod en eller anden dam. Okay, det her, det kan de, kan vi ikke gøre. Åh oh, nej. Okay, det er det. Har bare gået, ellers. Ellers taber vi sådan lidt. Okay, let's go. Senere i spillet kan vi også få lov til selv at placere kanonerne og sådan noget. Okay, stunkanoner. Ja, det går det der. Nej, skyd en flashbang. Flashbangs. Okay, godt. Kan vi da den før, så burde du nok skyde på giftmissilerne. Siden. Okay, vi har stunnet en af dem. Okay, en shredderbombe. Shredderbombe. Åh oh, nej, missiler. Shredder. Shredder, shredder. Haha, vi har point defense. Okay, begynder at skyde flashbangs igen. Udover dig, du kan bare begynde at skyde normalt. Nej, flashbang, flashbang. Og nej, missile. Ah, dammit, vi blev ramt af en mortar. Okay, fokusere. Fokusere lidt ildkraft på fjendens mortar. Okay, sådan der. Fjendens mortar er nede. Okay, ja, vi har dræbt dem. Normalt skud igen. Spreader. Okay, du bliver bare skudt derovre med ham der i stedet for. Okay, det går da godt nok, det er. Det klarer de i dag. Åh nej, missiler på vej. Okay, normale bomber. Okay, vi har bare vundet den her omgang. Jeg tror, vi har nok ammunition i hvert fald. Ja, det har vi også. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Ammunition. Jeg ved ikke engang, om man kan miste det, eller hvad man kan. Ej, I kan høre mig ondeligt i min mikrofon. Det må være ret så irriterende. Nå, men okay. Det er ikke så godt, det der, at vi ikke har skiftet. Flashbang. Okay, du skyder bare det ned. Her har vi fik den. Nu er de døde. Okay, det er godt. Level up. Åh nej, det er fint. Det er bad guy, det der.
Nej, det får han da ikke lov til. Hvad er det der? Det er en superkanon. Shit. Jeg siger bare alle kanoner der. Kan måske ikke den der, den kan måske skyde en flashbang. Skyde deres forsyning. Okay, vi skal bare... Vi skal bare flashbang dem så meget. Åh, oh, shit, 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 shit. Au, det gjorde ondt. Åh, nej. Sådan der. Ja, vi gør det. Vi gør det sgu. Normale shredder-kanoner. Alle skud mod dig. Aha, det går godt der. Bare skyde superkanonen. Shredder-kanonen der. Det er en idiot der, så det bliver svært at ramme. Skyde på superkanonen. Det er en hemmelig... Det er en hemmelig railway-kanon. Okay. Det er... Hvad var det? Okay, det var en hemmelig tunnel. Okay. Hemmelig jernbanetunnel. Hvor de havde sådan en heavy-kanon. Level 3 Typhoon Heavy Kanon. OP Kanon. Jamen det hjælper jo ikke, du skyder Shredder. Skud vel. Okay, der fik vi dem. Okay. Sådan der, nu dræber vi den superkanon der. Nå, okay, godt. Den kan ikke skyde, for den har ikke noget, nogen strømforsyning. Aha, vi fik kanonen. Okay, alle kanoner sigt mod... mod ammunitionsdepotet. Dammit. Okay, det var godt skud der. Okay, måske... Ryk en soldat der, så vi kan reload hurtigere. Ja, nu vandt vi. Nej. Yes, vi gjorde det. Den der kanon, den gjorde ondt, da den ramte os. Okay. Nå, okay, det giver mening. Hvor den der styrer os, han var nede i den der by, som ville blive oversvømmet, hvis den her dam gik i stykker. For at spille kort. Vi reddede lige hele staten. Nå, okay, lad os plukke den. Okay, lad os gøre klar. Okay, det var ikke så godt nu. Sådan der, nu har vi nok ammunition til det hele. Piu piu. Alle skud rammer. Mortarerne holder ud. Behøver vi virkelig et tidligt advarselssystem? Nej, det tror jeg ikke. Vi har ikke rigtig noget at bruge det til. Men den der siege mortar, den klarer det ikke så godt. Den bliver beskudt af alting. Au, au, au.
Jeg vil. Okay, Marker, farvel. Du skal ned i sikkerhed. Okay, ikke flere flashbangs. Nej, vi har mistet en kanon. Okay, det går godt der. Bare alle kanoner fokuserer. Okay, der. Okay, alle kanoner fokuserer. Fokuserer alle skydekraft på den der. Okay. Flashbang kanon. Flashbang. Okay, alle kanoner fokuserer skydekraft på den der. Trætterbombe. Nej, han gemmer sig. Nå, men han skal dø nu, ham der. Han får sgu ikke lov til at stoppe os. Og der er ham der føreren igen. Du. Nå, okay, vi har stadig ikke fået lov til at styre. Nej. Det kan jeg ikke lide, den der. Det er en Hydra as angrebskanon Mark 2. Og jeg tror, den kan skyde ret så hurtigt. Det vil vi ikke nok ammunition til. Okay, så. Okay, alle kanoner gør klar. Men den der mortar, så vi kan skyde lidt hurtigere. Sådan der. Der er landet skudene sko. Skud. Shit, hvorfor bliver de ved med at prøve at angribe den der? Nej, hvem er det da? Skyd på Hydra-kanonen for helvede. Jeg skød den. To. Og der kom det tredje. Piu. Jamen, det er en dør nu. Hvis han ikke flygter. Ikke nogen shredder-kanon. Du skyder bare der. Nej, ikke mortar-kanon. Den der hydra-kanon, den skal dø nu. Hydra-kanonen skal dø. For det går ondt at blive ramt af den hele tiden. Okay, alle kanoner fokuserer al skydekraft på den. Der fik vi den. Vi fik den. Kanoner fokuserer på mortarkanonerne. Okay. Nej. Vi mistede en af vores soldater. Det giver dem en fordel. Oh nej. Det var tæt på. Det var også tæt på der. Kom nu. Nå, men episoden er slut nu, så vi bliver lige nødt til at vente, til vi er færdige med den her bane. Jeg tror, det er sådan en slags tutorial-agtig. Og så skyder vi. Okay. Nej, det skal du helst ikke. Mortar-kanonen ikke skyde på noget, som allerede er dødt.
Alle skudkraft. Alle skudkraft. Skyd. Dammit, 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 dammit. Ah, to kanoner mistede, det er ikke så godt. Sådan er okay, alle kanoner skyd på den sidste mortar. Her siger jeg bare. Please. Alle kanoner, bliver vi med at skyde på den? Okay, dig bliver vi nødt til at rykke op til mortaren. Så den kan skyde lidt hurtigere. Okay, kom nu, kom nu, kom nu. Ej, nej, vi har kun mortaren tilbage. Det er ikke så godt, det er ikke så godt, det er ikke så godt. Kom nu, kom nu, kom nu. Og få repareret en eller anden slags. Okay, godt, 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 godt. Ja, jeg tror, vi kan vinde nu. Ja, for der er ikke nogen, der prøver at røre den. Okay, alle kanoner fokuserer kraften på der. Motor der. Begynd at skyde. Okay, han skyder allerede flash. Begynd at skyde shredder. Og bliver med at skyde. Okay, de er gode til at danse. Nå, men så ses vi. Sejt. Bøk. Det er godt. Nå, men så ses vi. Ses vi i en anden episode. Ja. Åh nej, vi skal hen til frontlinjen. Ja, men